We gotta have a gas station. We're in gas station, building a fob now. Okay, more of a distraction for squad. Enemy hab marked on map in between our two halves, almost. Den der BTR er det. Ja. Du skyder også bare. Okay. Det kan være at køre på et tidspunkt. Det var derinde. Skal jeg bare få til Peter lige der folk der står i. Når du kører af sådan en situation, så bare kører køretøjet væk bag et bakke. Du kan bare lige have bakket den. Man tog mig lige smasken. Jeg har bare blandt den her spawn. Nice. Er der nogen, der fik ham? Bare spawn ind. Har det. Oh fuck, der er et eller andet også. Vi får det der pumps. Vent med at spawn ind, vent med at spawn ind. Jo, vi kan godt spawn ind. We need help at gas station. If you guys can search somewhere here. Så vi kan løbe mere nord, så vi rundt om os. Tanks, please take out that marker. It's only 30 mil. Det var tanken, der skød. Det var sindssygt. Hej, ja. Hej.
tanks. Bare vent på rally, hvis nu er they're taking abandoned fucking service hangers again, guys. We're wasting our time out here at this gas station. We don't secure it. Squad 1, can you get there? Oh la la. No, actually, we're not. Du er ikke på Discord, Discord nu, ja. Så so, so, jeg kører på fest. Yeah. Jeg gider heller ikke køre på fest. Nej. Du kan bare mute ham, at det er på Discord alligevel. Jamen, jeg har nødt til at høre, hvad han siger jo. Ja, det bliver kedeligt, ikke? Det er også sådan, jeg har det til. Ja, på fest. Fix din computer. Jeg venter fra Mads. Hvorfor taber vi flagene nu? Ja, jeg ved det heller ikke. Men det er super hyggeligt. Vi mister jo hangers nu. Ja. Før vi når at kæmpe gas station, det er skide godt. Der er et eller andet heroppe, vi kan tage med A til en... Der er en lige her. En hvad? Der er en. Den der betager man, okay. Hvor var det der hen? Er det lige der på den der marker? Ja, jeg har lige skudt en der. Kommer en truck? Der er en BTR, sådan... Jeg pinger den lige. Men den er... Det er vist den, der er lige der. Ja, jeg ser den der. Den er lige oven på mig, stort set. Ja, det er sådan en kanon med 30 mm kanon. Den er rigtig fin. Og flot. I kan vise på mig på det køretøj, hvis du kan. Nå ja, for helvede, det har jeg glemt så meget, man kan. Man kører sin vej, tror jeg. Jeg ser inden for 3. En nedkæmpet. Jeg går ind på herpen lige om lidt. Gør du det, hva'? Ja. Jeg er på herpen. Jeg er ikke herpen. Jeg var også med. Der er Thorpe her et eller andet sted. Bare gå ind og tage Thorpen. Jeg bliver herpen. Held fra, at vi nakker fabben. Ja, det er en fab. Herop. Fab med herop. Den er deroppe. Ja, okay. Ja. Hej! Hvad så, man? Det er en fab, der. Du ser flot ud. Du går ikke sort, men... Jeg vil gerne grave. Ja. Sebastian han graver, det vil han gerne. Det kan han gerne. Den er... Ja, det er en fab her. Ja, fab. Fab, fab. Fab, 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 fab. Ja, hvis vi... Nu må vi lige vende og se, om Squad 1 decapper eller lort. Ellers så bliver vi knækket. Rimelig hårdt. Lige bagdelen. Lige numsen. Det kan også være godt på en eller anden måde, altså I skal ikke tage det som noget negativt nødvendigvis. Altså det er lidt af alt efter hvad man har været til, ikke? Jeg kan godt lide at du sukker på Discord. Åh, men jeg fik bare lige kæmpe chok, da jeg så dig. Det kender jeg godt, det sagde hun også i går. Hvor blev den der bitch er, tænker jeg? Han gad ikke være mere, han tog Thomas, så skrev han sig. Ja, den så mig, og så tænkte den... Nej. Og så... Definitely help, squad 1. Ja, vi skulle hjælpe de andre squad. They're getting wiped out on hangers. They fucking enemy team owns hangers. Nu hygger vi os her. Kan ikke gøre noget her, dumbass. Jeg kigger lige på det. Bare kom ned til køretøjet igen, hvis der er. Ja, god idé. Ja, vi holder nok bare for alle, og så tager vi køretøjet og kører en tur. Vi supplier på den eventuelt. Med AT i hvert fald. Hvis ikke jeg bruger for det. Fordi... Vi skal bruge mig i morgen til AT. Nå, sandsynligvis. Yes. Lamy Lodge truck northeast of service hangar.
Der går heller ikke sindssygt lang tid, 40 minutter. Nærmere, så har du nederen? Yes. We're disabling their HAB on gas station, so if you guys can take service hangers back, we'll be gold. Hvis der er nogen, der tror, at den ser lidt skadet ud eller et eller andet, det er bare en illusion, okay? Yes. Løgnere! Kan man ikke se en skid om bag? Ja, det sagde hun så også i går. Det er klamme mod jokes, det der. Ja. David jokes, det er sikkert.